Hej alle sammen, velkommen til. Den her video, den er betalt og præsenteret af Arbejdernes Landsbank. Og det er mega fedt, fordi de har sørget for, at jeg de næste par uger skal ud og hjælpe alle mulige danskere med deres problemer. Og det kan være alle mulige forskellige problemer, så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad det egentlig er folk, de gerne vil have hjælp til. Så jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang med at redde dagen. Jeg er på vej hjem til en pige, der hedder Nicoline, som er 18 år gammel, og hun går i gymnasiet. Eller det vil sige, hun prøver at gå i gymnasiet. Hun har rimelig meget fravær, og hun får ikke altid lavet sin aflevering og sådan noget. Og det er jo selvfølgelig en ting, som hun skal have hjælp til at få styr på. Og jeg ved ikke så meget om at gå i gymnasiet. Til gengæld så ved jeg meget om det her med at blive motiveret og forfølge sin drømme osv. Og jeg har taget forskellige ting med her i mappen, som jeg håber kan hjælpe Nicoline. Herinde er hun her. Eller bor, er det jo sådan set. Hej så. Hej. Så lad os sætte os over og tale om, hvorfor det er, at du har tilkaldt mig. Ja, lad os gøre det. Spændende. Jeg går i 2.G i gymnasiet lige nu, så det er ret seriøst. Og jeg har enormt meget både fysisk og skriftlig fravær, og har meget svært ved at følge med til det, der forventes af mig. Så det er noget med, at du skal have noget motivation til at komme op om morgenen? Og ja, ja. Jeg tænker også, at det må være svært, når nu du bor på kollegie. Der er ikke nogen forældre og sådan noget, der lige kan sige, nu skal du altså op og sådan noget. Nej, og jeg tror også, det er det, der har gjort det endnu værre, siden jeg boede hjemme. Fordi her der er det kun min alarm, der skal vække mig om morgenen. Sætter kun én alarm, og hvis jeg ikke kommer op af den, så... Så er det snooze, og så er det bad luck, og så er jeg ikke mødt op, og så fravær. Selvfølgelig, og det er ikke godt. Nej, det er ikke. Hvad vil du være i fremtiden, eller det? Jeg vil gerne være noget med mennesker. Jeg havde tænkt på at læse psykologi efter gymnasiet, men... Det kræver også rimelig høje karakterer, ved jeg. Det kræver et rigtig, rigtig højt snit på 11,5. Så kræver det måske i hvert fald, at du begynder at møde lidt op og sådan noget. Ja. Ja. Men kan man se et eller andet sted, hvor meget procent fravær du har? Eller sådan? Jeg kunne godt tænke mig at se, hvis der er nogle grafer eller et eller andet. Ja, det kan man godt se på lektier i hvert fald. Alle de røde streger, det betyder, at man har været fraværende. Og så viser det så, hvis de er helt højt oppe, så har du været fraværende hele dagen. Okay. I alle modulerne. Ja. Jeg synes, der er ret mange røde streger. Ja, der er ret mange røde streger. Og også ret mange tykke. Ja, den er ikke helt god. Nej. Den er virkelig ikke helt god. Nej, det kan jeg godt se. Sådan, hvis jeg har en aflevering, så... hvor det virkelig er tæt på deadline, og der så er nogen, der spørger, om jeg er med ud eller et eller andet, så vil jeg altid hellere det. Og det er lige meget, hvor meget jeg har sagt til mig selv, at jeg skal simpelthen igennem den her aflevering, skal få den lavet, så står jeg alligevel et eller andet sted inde i byen med folk senere. Ja, men jeg tror også bare, der er sådan, altså der er dårlige ting ved alt. Også det, jeg laver, der er mange, der sådan tror, jeg lever bare det fedeste liv i hele verden. Men der er virkelig også mange, altså for at sige livet lorte ting ved det jeg laver. Sådan tror jeg bare, det er ved alting. Og for eksempel skolen, så er det gode, det er det sociale osv. Ja. Og så er det bare lidt nederen nogle gange, man skal lave afleveringer og sådan noget. Nemlig, jeg har taget en mappe med, som du nok har kunne fornemme. Og inde i den, der er der nogle ting, som jeg håber kan hjælpe dig. Ja. Det er sådan lidt luksusfælden-agtigt nu. Yes. Fordi at der er nogle forskellige stykker papir her, som er lige i mappen der. Hvor der står tavleundervisning. Ja. Så er der... Nu skal vi se, om jeg overhovedet kan få fat i det her. Arbejde alene. Ja. Og så er der også gruppearbejde. Nu skal du placere enten arbejde alene, gruppearbejde eller tavleundervisning. Et, det er det, du mest kan lide, og tre er det, du mindst kan lide. Okay. Okay? Ja. Så kan vi starte med tavleundervisning. Det er nok det, jeg bruger mindst om. Ja. Og så bare lige bytte om på de her to. Arbejde alene, det er lidt midt imellem, og så gruppearbejde. Det er en sikker vinder. Nu har du godt nok lagt dem sådan her, fordi det er sådan, du helst vil have det. Men er det også sådan, at du lærer bedst? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har det sjovere og mere socialt, når jeg laver gruppearbejde. Det kan jeg egentlig godt se. Og hvad så, når du arbejder alene? Vil du lære mere der, tror du, end gruppearbejde? Jeg arbejder faktisk bedre alene, når jeg arbejder alene, end gruppearbejde. Så får jeg lavet mere. Det gør jeg. Men alligevel, så synes jeg, at gruppearbejde, det er lidt hyggeligt. Så er det lidt sjovere og lidt hyggeligere, så sidder man lige og får kaffe og, ja. Og sådan noget. Ja, ja, selvfølgelig. Men jeg forstår det også godt, men så skulle man måske bare prøve sådan at supplere det lidt, sådan, så man en gang imellem arbejder man alene, og så en gang imellem var det gruppe. Ja. Fordi så føler man måske også, at man får mere ud af det. Jeg synes også mange gange, eller da jeg gik i skole i hvert fald, der havde jeg det sådan, hvis jeg lærte noget, så fik jeg også lyst til at lære mere. Det er rigtigt, det er helt sikkert. Så rækker man hånden op og alt sådan noget. Ja, det kan jeg godt kende den følelse. Jeg håber, det kan måske give lidt perspektiv, men jeg har faktisk en til øvelse. Så jeg synes, vi skal gå over til spejlet, hvor vi skal lave den. Ja, lad os gøre det. Perfekt. Så nu, da vi har bedt om at skrive nogle mål op, som måske kan hænge på spejlet eller ved spejlet eller et eller andet, så du ligesom kigger på den hver dag og bliver motiveret af dem. Og så tænker jeg, at der skal være et stort mål, sådan et hovedmål, som du vil opnå. Det kunne være psykologisk, det er det, der er din drøm, eller et eller andet. Og så sådan nogle
nogle små mål med, at jeg skal blive bedre til at stå op om morgenen og være gladere eller et eller andet. Ja. Okay? Så værsgo. Yes. Så giver du den egentlig bare gas, tænker jeg. Ved du, hvad dit hovedmål skal være? Ja. Yeah. Jeg tror, et af dem, det er nok faktisk bare at blive student. At blive student? Ja. Sådan, den har føringen. Ja. Hvad tror du, det kræver fra dig, før du bliver student, før du gennemfører? Stå op i god tid. Yes. Ja. Lave mine afleveringer. Tag noter. Øj, jeg hader at tage noter. Ja, det er så skødt. Det er godt. Det er nogle gode mål, synes jeg. Og så håber jeg, at du kan kigge på det, frem for at kigge på alle de røde tal, så når du står op om morgenen, så kan du tænke, okay, hvis jeg skal blive student, så er mit hovedmål, så skal jeg gøre det her, for at det lykkedes. Nicoline, det var simpelthen de råd, som jeg havde til dig. Jeg håber virkelig meget, at du kan bruge dem. Du ved i hvert fald, hvad der skal til. Og det synes jeg er fremskridt. Tak for hjælpen. Selvfølgelig. Jeg håber rigtig meget, at du bliver student til næste år. Ha' det rigtig godt. Lige og held og lykke. Jo, tak. Hej hej. Hej. Så fik jeg hjulpet Nicoline, og jeg håber virkelig meget, at hun får styr på sin uddannelse, fordi det er selvfølgelig virkelig vigtigt. Og jeg tror også, der er rigtig mange af jer derude, der kan ikke genkende sig til det her med måske ikke altid at kunne komme op om morgenen eller motivere sig selv til at gå i skole. Så det er virkelig vigtigt, at man måske snakker med nogen om det og prøver at motivere sig selv og måske snakke med sin lærer om det, og så gælder det selvfølgelig også om, at man selv skal lytte. Sådan der, så håber jeg bare, at hjælpen den bare ved, hvis man kan sige det på den måde. I hvert fald så vil jeg sige tak for, at I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Hvis I synes, jeg skal komme ud og hjælpe jer, så kan I skrive ned i kommentarfeltet på den her video, hvad det er, jeres problem er. Og så kan det være, at jeg måske kommer ud og hjælper jer. I hvert fald tusind tak for, at I så med.